Hej, jeg hedder Hanne Magnussen, og jeg er indehaver af Hyggetæpper. Jeg startede Hyggetæpper, fordi jeg simpelthen forelskede mig i en plæt. En vævet plæt, som jeg købte, da jeg var på ferie i USA og besøgte min amerikanske pindeven for mange år siden. Den plæt, den blev starten på min drøm om at bringe de her fantastisk skønne vævede tæpper til Danmark og ind i danske hjem. For 3 år siden, der lykkedes det mig at finde et væveri, der bare opfylder alle mine drømme og ønsker. Og de leverer høj kvalitet, har fokus på bæredygtig fremstilling, og så kan jeg også få vævet custom-made tæpper. Derfra så tog det mig kun få sekunder at sige, nu er det nu, og så åbnede jeg min webshop hyggetæpper.dk. Jeg har et ønske med hyggetæpper, og det er, at jeg vil ikke kun levere vævede tæpper og puder og plæter. Jeg vil gerne levere et stykke kunstværk, som man får ind i sit hjem og har lyst til at gemme, og som vil bringe masser af hygge og varme og stemning. Motiverne, der har jeg samarbejdet med danske kunstnere, som har leveret flere af mine motiver. Jeg er selv gået i gang med at designe og lave grafiske opsætninger, blandt andet H.C. Andersens papirklip. Så har jeg en masse andre motiver, blandt andet internationale kunstnere som William Morris og Gustav Klimt. Nogle af mine motiver, dem har jeg også kun i få eksemplarer. Jeg elsker at lave de her custom-made opgaver. Jeg har været så heldig at få lov at væve tæpper til filmpremieren på Holy Spider og Farven Lilla. Jeg laver de her opgaver både for erhverv og private, og det er helt fantastisk for mig at få lov at løse nogle opgaver, hvor det er personlige motiver, hvor folk sender et fotografi til mig, måske flere fotografier, og jeg skal sætte dem sammen til en collage. Det kan være til bryllupper, konfirmationer og andre mærkedage. Og jeg er virkelig taknemmelig for den tillid, at kunder de viser, når de sender mig de her motiver, jeg skal opsætte til dem. Jeg tror, at når vi køber sådan nogle tæpper af høj kvalitet, som også har en historie og er personlige, jamen så køber vi med hjertet, og det betyder, at vi beholder det. Og for mig der er det virkelig bæredygtigt. Og det jeg ved, det er, at de her tæpper, det er kvalitet, og de holder bare til at blive brugt året rundt, og man har dem resten af livet. Jeg håber, at du har lyst til at kigge ind på min hjemmeside, hyggetæpper.dk, og finde dit perfekte tæppe, eller så ring til mig, så kan vi finde ud af at få vævet dit personlige motiv.